lad mig tale ud. Kommer der endnu en spand gylde? Lidt mere til. Jeg gider ikke høre på dig. Jeg forstår godt, hvis... 30 sekunder. Hvorfor fanden betaler du ikke drikpenge? Kom så med den 50 af din fedte røv. Slip mig løs! Slip mig så løs! Jeg kan godt lide piger med lange ben. Det er også meget mere lækkert. I får mig fandme aldrig til at gå med de ulækre lorteklude! Ha' et godt liv. Unge kvinder, ja. I din alder, som har forhold til ældre mænd. Jeg vil aldrig se noget mere. Hvad ser vi så i dag? Siden du har betalt med. Og det har åbnet mine øjne. Nu er det hvad, så skulle du selv ind under ned, din idiot.